Jeg kan godt lide krydder nu, ja. Så når man får sådan en kysser her, så er det altså fordi ens kanin rigtig godt kan lide en. Og han har selvfølgelig kunnet mærke på mig, at jeg har været rigtig ked af det over med Pippi. Han har ikke selv haft noget forhold til hende. Men det var fordi han er min ene kanin. Pippi, hun var ude kanin, ikke? Så han stikker mig bare lige nu. Og hvis man ikke er blevet kysset af en kanin før, så er det ligesom sådan en lille bitte tunge, der er sådan helt blå, der slikker ind. Det er ligesom en vatrundel, der er våd, faktisk. Og jeg lader ham selvfølgelig gøre det, fordi at tit så gider han mig faktisk ikke. Og så lægger han ørerne sådan lidt ned og